Og så synes jeg også bare, at det samtidig skaber det der med, at man er i en fælles platform, skaber et eller andet fællesskab og en eller anden kommunikation imellem eleverne, som det nogle gange kan være svært for lærere at etablere på andre måder eller med andre projekter. Så der synes jeg, at Builderworld har en fordel frem for mange andre digitale læremidler.